Hej. Her kommer første video i rækken af træningsvideoer om Bachs blomsterremedier. I dag vil jeg fortælle om den, der hedder White Chestnut, eller på dansk hestekastanje. Den udmærker sig ved at være fantastisk god til at dæmpe tankemøller og bekymringer. Så hvis du er en person, som ofte bekymrer dig, eller som ikke kan sove, eller godt kan sove, men vågner op, og så lige pludselig, så begynder tankerne at køre, så kan jeg virkelig anbefale, at du prøver Bachs blomsterremedie, der hedder White Chestnut, hestekastanje. Det har en virkelig effektiv effekt på tankemøller og bekymringer. Og hvorfor bekymre sig? Det er de færreste af bekymringerne, der alligevel bliver til noget. Så kontakt mig og få måske en prøve på White Chestnut.